Lyden af en kirke bestemmes af dens form, struktur, dens resonans, men også af de mennesker, der er i kirken på daglig basis. Vi sætter spor, inspireret af rummet. Lydspor. Kirken her, den blev indviet i 1878. Men der er altså elementer af kirken, som er helt tilbage fra 1100-tallet. Halløjsa. Jeg har fået æren af at undersøge lyden af Vor Frue Kirke i Aalborg. Vor Frues pigekor har takket ja til at undersøge rummet sammen med mig og synge med på nogle af mine sange. Det hele slutter med en koncertlydvandring om et par dage. Og vi prøver bare lige noget så her. Hvordan forholder du dig så til det der med, om hvor lang akustik der er? Tænker du over det, når du kommer ind i rummet? Altså det gør jeg, fordi når der er lang akustik, så er det tit svært for korerne at høre hinanden. Og tit kan det også være svært det der med at styre lyden. Altså når det er kor, vil man jo gerne have, at de synger sådan rimelig præcist, rimelig samtidigt. Ja. Og det kan være svært at styre, når der er stor efterklang. Jeg bruger forskellige placeringer af lydkilden, altså min og andres stemmer, når jeg undersøger efterklangen. Til koncerterne må publikum gerne få en oplevelse af, at det akustiske rum har mange flere nuancer at byde på, end blot at blive forstærket gennem højttalere og mikrofoner. Nu lavede jeg lige sådan en lille improvisation her før, og jeg synes, det er et ret specielt rum på den måde, at selvom det er så stort, kirkerummet har, og der selvfølgelig er ret meget klang, så er det stadigvæk en fornemmelse af en intim kirke. De vibrationer og resonansforhold, der opstår i os, når vi synger i et klangfuldt rum, bliver jeg ikke træt af at undersøge. Det er en fordybelsesøvelse, en lydhørhedsøvelse, og i sidste ende er det et spørgsmål om kontakt mellem det indre og det ydre. Vi går op og kigger på kirkeklokkerne. Yes. Og du må gerne prøve den sidste også. Den har en lidt sjov historie, den klokke derovre. At den trappe, der er herovre bagved, den er bygget for tæt på. Og det vil faktisk sige, at den der klokke kan man ikke ringe med længere, uden at den slår ind i trappen. Vor Frue Kirkes lille klokke kan dateres til slutningen af 1400-tallet. Det er netop på det tidspunkt, at klokkestøberne begyndte at forme klokkerne som instrumenter. Ej, hvor fedt. Sådan noget ville du godt have. Tusind tak, Thomas. Selv. Nej, det var altså sjovt. Vil du næsten påstå, at det sociale og den måde, man er i koret på og har omsorg for hinanden, at det faktisk har en indvirkning også på, hvordan det i sidste ende kommer til at lyde?
Altså, det synes jeg. Det er i hvert fald min oplevelse, også fra tidligere kor, at altså, du kan sagtens få et professionelt kor og få dem til at lyde godt, men det er fordi, de er trænet, og de ser tit meget alvorlige ud. Men det der med at have et kor, hvor man kan se, det her det er bare fedt, det giver altså også noget til klangen. Ja. Tusind tak til Birte. Tak, at I kom. Tusind tak. Thank you.